Det her er så Bertil. Vis hvad du kan. Det er Bertil. Han prøver. Bertil, nej. Han prøver for den her. Nede på vores vej, der var også en lille stikvej. Nede den ene ende, så ligger også stikvej. Nu går vi ud. Så tager vi den her. Prøv til her. Nej, Bertil ikke herude. Så går vi. Inden i deres, altså på men lige på fortoget. Indkørs. Aldrig gået på fortoget. Man sidder og troede deroppe hver morgen. Prøver. Ja. Han prøver at tage den. Han prøver at tage den. Jeg skal vinde. Bertil, slip. En bigtur. Bertil. Af ham. Jeg vinder. Vis hvad du kan, Bertil. Hvad vil du sige om ham? Åh, han er cute. Det du er cute. Jeg fik den. Nej, Bertil, herop. Pui. Jeg kan sådan. Er han ikke bare cute?